I dag så vil jeg lave en video-tutorial på opfordring af læsere over, hvordan det er, man skal lave de klavernegle, som jeg viste på bloggen den anden dag. Det, man skal bruge, det er en rød neglelak, som man bruger til base. Her har jeg valgt Opis Paint My Mojitos Red til at tegne tangenter med. Så har jeg sådan to neglepinde, som er rigtig, rigtig smarte, fordi de har den ene ende, der har de en pensel. Og i den anden ende, der er der sådan en, det er sådan ligesom en tusch nærmest, hvor man så lige presser neglelakken ud. Det er den ende, jeg bedst kan lide at bruge faktisk, fordi jeg synes, jeg har lidt bedre styr over det. Lad os starte med at lægge basen. Først så lægger jeg et lag af min røde neglelak. Prøv at se en gang her. Ja. Og som jeg også skrev inde på bloggen, så synes jeg, at den her neglelak faktisk er rigtig, rigtig god. Fordi at den næsten er dækkende allerede. Bare ved et enkelt lag. Det er selvfølgelig en smagssag, men lige i dag, så lægger jeg bare et enkelt lag, for jeg synes egentlig, at det bliver rigtig, rigtig fint. Så lige lægge låget på den her. Yes, så skal det egentlig bare lige tørre lidt. Så tror jeg, at det er ved at være tørt. Så nu vil jeg tegne det, som skal blive det hvide i klaveret på. Se her. Okay. Først så tegner jeg en lige linje herfra. Det gør jeg ikke så meget. Ned over neglen. Og en lidt længere ned på neglen, som skal følge den anden. Altså sådan så, at de er parallelle. Og så fylder jeg ellers bare det hvide ud imellem dem. Hvis du synes, dine kanter bliver lidt ujævne, så gør det egentlig ikke så meget, fordi at de skal tegnes op alligevel med den sorte. Når vi er færdige med at lave alle de hvide, og de har tørret rigtig godt og grundigt. Det er rigtig vigtigt, at man lader det hvide lag tørre i lang tid, sådan så man er sikker på, at det er helt tørt. Fordi ellers så kan man risikere, at man egentlig bare ridser det, og det bliver ujævnt, når det er, man forsøger at tegne tangenter med den sorte. Så. Så gør det ikke så meget, hvis det er, at kanterne bliver ujævne. Det retter man bagefter. Så er det tid til endnu en gang at vente på, at det tørrer. Ja, så tror jeg, at det er ved at være helt godt tørt. Så nu tager jeg den sorte. Så lige tjekker, hvordan om lakken den kommer fint ud af den. Så lige tjekker, at der ikke sidder nogle klumper ude i spidsen, eller noget, som kan komme til at lave nogle grimme klumper på vores negle. Yes. Så sætter jeg faktisk et lille hår ude i spidsen. Nå. Okay. Det første, jeg så gør, det er, at jeg forsøger lige at tegne kanten op herude, så vi får et pænt lige sort kant. Når det er, jeg sidder og tegner stregerne, så lader jeg ikke den sorte pen røre helt nede i bunden. Sådan så den ridser direkte mod neglelakken. Simpelthen fordi, at den godt kan ridse.
det at vide, hvis nu man troede, det var tørt, og det så ikke var helt tørt alligevel. Okay. Nu har jeg så tegnet de første omridset af det, som så bliver tangenterne. Nu vil jeg så lave nogle lodrette streger hele vejen hen, som så skal blive tasterne. Her forsøger jeg at lave cirka det samme mellemrum imellem dem alle sammen, for at det skal blive så pænt som muligt. Okay, så prøver jeg at gå videre til næste negl, og så laver jeg de sorte tangenter bagefter. Det gør ikke noget, hvis man synes, stregerne bliver lidt skæve. Det er ikke noget, man lægger mærke til på længere afstand. Det er vigtigt, at man forsøger at ramme så tæt på den yderste hvide kant som muligt. Nu ved jeg ikke, om I kan se det på video, men jeg rammer faktisk lidt inden for den hvide kant, så man kunne se et stykke af den hvide udenfor i den røde, sådan så det ikke det hele var omsluttet af en sort kant. Og det synes jeg i hvert fald er flottest, hvis det alt sammen er det. Sådan så det ser ens ud og færdigt ud. Mangler jeg også kun pegefingeren. Så skal vi til at tegne det sorte på. Så har man sådan nogle, det ligner vel nærmest en stige, faktisk, man har tegnet på neglen. Og så starter jeg med lige at få tegnet et par sorte ting på. Så. Og der laver jeg bare en lille ekstra linje ved siden af den store linje, så tager jeg lige. Forsøger at lave sådan der på dem. Men det er ret svært, når det er, man arbejder med noget, som er så småt. Så det er mest, sådan som man har. Så der kommer faktisk til at lukke hele vejen over. Man skal forsøge at gøre sådan, så der faktisk er lidt hvidt tilbage imellem. Så synes jeg i hvert fald, det ser mest rigtigt ud. Og så ligesom på et klaver, så springer jeg lige to over. Så. Jeg får tegnet det her på. Så fik vi tegnet tangenter på. Og nu er det egentlig bare at vente endnu en gang til, at det hele er tørt. Sådan så, at man kan give det en gang toplak. Der bruger jeg altid den der,
se, om I kan se det overhovedet. Står sesh hvidt. Som man normalt godt kan lægge ovenpå en nejlak, selvom den er våd. Men erfaringen siger mig, at det er rigtig, rigtig dumt at gøre det ovenpå, når det er, man har tegnet med de her neglepinde. Fordi at den simpelthen trækker det, sådan, så man får sådan nogle striber fra det. Især hvis man har gjort det med den sorte, er det rigtig, rigtig tydeligt. Derfor så plejer jeg altid at vente til det er så tørt, så jeg kan tappe ovenpå med fingrene. Og så lige give den et godt lag af toplakken. Og så er de egentlig færdige.